Det er en stor ske, Valter. Det er altså en temmelig stor ske at spise med. Endelig en ske, der passer til din portionsstørrelse. Like a good cereal spoon here. It's like the size of a bowl. Ikke prik det til i øjet, Valter. Det var hunden. Nu laver katten. Katten står klar til at springe over skødet på dig. Kan jeg sige hej, Valter? Valter? Valter, kan du sige hej? Jeg er for travlt med at spise min kæmpe ski.